Hvorfor skal man så sende nyhedsbrev? Det skal man, fordi det skaber tillid, det skaber loyalitet. Og når du har loyalitet, så kan du få anbefalinger. Og det handler rigtig meget om at få overbevist dine kunder om, at dit produkt er godt, fordi mund-til-mund-metoden er bare en rigtig effektiv salgskanal. Så er nyhedsbrev, det er den billigste markedsføringskanal. Der er meget forskellig statistik på, hvad ens ROI, Return of Investment, er, men der florerer tal som 1-40, det vil sige, for hver krone, du smider ind, der får du 40 igen. Så vil jeg snakke lidt om automatisering, fordi automatisering er muligvis det mest læste nyhedsbrev, du kommer til at få.